ærede publikum, mine damer og herrer, så har jeg den store ære, glæde og fornøjelse at byde dem alle sammen rigtig hjertelig velkommen til Nordisk Films store, gigantiske, fantastiske internationale festforestilling. Filmen om Cirkus Buster. Jeg kommer at gå min vej. Jeg vil ikke finde mig mere. Jeg rejser. C'est trop fini. Jo, men det må da være. Altså, den klima her. Hver dag, det regner ned, så man får en dusch. Og det blæser mit år. C'est impossible. Jo, men det kan jeg også desværre ikke gøre noget ved. Præcis, ma. De kan ikke gøre noget ved det. Og de vil ikke gøre noget ved det. Og de skal ikke gøre noget ved det. Buster har ingen penge i kassen, vel? Nej, ikke noget videre. I morgen er det gagedag for artisterne. Så hvis de nu går hjem og forlanger hele deres tilgodehavende på én gang og med det samme, og jeg så forlanger hele min restance, så kan han ikke betale gage, vel? Det er da ikke noget at være ked af. En klovn skal være i godt humør. Han skal le. Dengang jeg var en lille en og lå og sparkede lidt med mine ben, der var de ikke så store, så sagde min mor, mens hun kiggede ned til mig fra havn. Nej, se, jeg tror, han er en lille clown. Okay, fået brev af Molnar. Hvad betyder det for dem? Det skal de ikke tænke på, Jasmine. Det betyder ikke noget. Åh, det gør det vist. Men vi skal vise noget andet. Jeg skal skinne mig hen i biografen og se mig selv på gensyn.